Det her, det er så det studie, hvor vi har indspillet vores Tripio EP. Og vi skulle lige blive færdige. Det er simpelthen så fantastisk. Glæder os meget til at spille det hele for jer. Men det her var så et lille indblik i, hvor vi har siddet og arbejdet. Yay!